Nordic Physio er et utraditionelt, anderledes og sjovt træningsfællesskab, som foregår udendørs i Aabenraa. Det er en god og anderledes oplevelse at træne udendørs. Det er mig, der kommer til at være din træner, og jeg sørger for, at du er godt klædt på. Det eneste, du skal gøre, er at møde op, og så sørger jeg for træningen og alt udstyret. Jeg tager højde for dig og dine behov og de eventuelle udfordringer, du måtte have. Sammen tilrettelægger vi et program, som passer præcis til dig. Min træning er med udgangspunkt i fysioterapi, styrketræning, mobilitet, balance og afspændingsøvelser. På vores hold går vi meget op i fællesskabet. Stemningen er altid helt i top. Vi griner, joker, alt imens vi bevæger os. Jeg hedder Søren Madsen, og jeg håber at se dig næste gang vi træner.